Jeg hedder Robert, jeg er 54 år, og jeg har hele mit liv kæmpet med at få styr på mine tanker. Det lykkes. Det vi tænker, det du tænker, det former dit liv. Når tankerne kører, så har de en tendens til at forstærkes. Så en tanke avler en ny tanke, som avler en ny tanke, og pludselig har det hele fået momentum, og man befinder sig i en situation, hvor det man oplever bliver ved at gentage sig og gentage sig og gentage sig. Grunden til, at man føler, at man er låst i sit liv, det er, at man har de her tanker, som bliver ved. Nøglen til at få et bedre liv, få materialiseret, få skabt det, man gerne vil i sit liv, det er at få styr på sine tanker. Er det nemt? Nej, det er det ikke. Man kan lade sig gøre. Ja, det kan jeg love dig for, det kan. Det handler om, at når vi bliver bevidste om, hvad det er, vi går og tænker, så vi ikke bare sådan fuldstændig kører derud af uden noget styr på, hvad det er, vi tænker, så begynder vi at blive herre i eget liv. Så får vi fat i rattet, og så kan vi styre. Når vi ikke har fat i rattet, så sejler vi bare der rundt. Og det kan være fint i visse perioder, men i andre perioder, så er det ikke så godt. Så det gælder om, at vi skal have fat i rattet, og det gør vi ved at finde ud af at blive bevidste om, hvad det er, vi tænker. For når vi kan det, så kommer der sådan en lille, hvad er det, jeg går og tænker nu? Vil jeg ned ad den vej og tænke negativt, eller vil jeg ikke? Og når vi har styr på de der trigger, når vi kan finde ud af at navigere i det, være bevidste om det, så kan vi vælge den vej, vi vil. Og når vi vælger vores tanker, så skaber vi en anden følelse i kroppen, og ud af det skaber vi en anden adfærd. Og sjovt nok, når vi ændrer adfærd, så ændrer vores liv sig. Vores liv ændrer sig ikke, hvis vi gør det samme igen og igen og igen og håber. Det er, når vi ændrer vores adfærd, som udspringer af vores følelser, og i sidste ende af vores tanker, at vores liv kan styres og blive bedre. Så det handler om derude, det er altså at lære at blive bevidst om, hvad det er, du tænker. Så er det, at du kan begynde at tiltrække de ting, du vil i dit liv. Det hedder Law of Attraction, det er ikke noget New Age flopsy noget. Det handler simpelthen om at lære at tiltrække det, du ønsker i dit liv. Og det kan du blive bevidst om at gøre. Så det er det, vi arbejder med her hos mig, som jeg selv stadigvæk arbejder med. Og det har en fantastisk berigende effekt i vores liv, når vi bliver bevidste. Det handler om at blive bevidst om, hvad vi tænker. Vi ses.